Jo. Yep. Ninety. 9 er det helt. Ikke food. Fruit. Ja. Men ja. Ja. Og vi vil ikke kun lave giveaway i den her serie. I den her video. Jeg tænker også lige, at vi skal PvP lidt. Så fighter I? Ja. Jo. Tobias. Ja, det der lige Mathias hurtigt. Jeg skal lige tage alle hans notches. Det gør vi. PvP om lige til Mathias. Det tænker jeg, at vi gør den måske om en uge. Han har nuts. Jeg har lige taget hans notches væk. Han har ikke fået notches.